Hej, nu skal vi vise det, der hedder arealformlerne for trekanter. Vi kigger på en trekant ABC herover, og så indfører vi vektorer til at beskrive trekanten, sådan at vektor A her, det bliver CB-vektor, og vektor B, det bliver CA-vektor. Og så har vi jo set fra, hvordan vi geometrisk fortolker vektordifferencen, at den vektor, der går her fra B-vektor slut til A-vektor slut, når A og B begynder i samme punkt, det er lige præcis A-vektor minus B-vektor. Så A-vektor minus B-vektor, det kommer til at svare til AB-vektor. Og hvis vi så lige kigger, så kan vi jo se, at A-vektor her, det svarer præcis, eller længden af den, det svarer præcis til lille a. Så længden af A-vektor, det er lille a, og længden af b-vektor er tilsvarende lille b, og så kan vi endelig se, at længden af a-vektor minus b-vektor, det svarer til c-vektor. Det har vi ikke lige brug for nu her, fordi det vi vil, det er, at vi vil vise den første arealformel her, som siger, at arealet af trekanten, det er en halv gange a gange b gange sinus til vinkel c. Og for at vise den, der skal vi lige have fat i tre formler faktisk for sådan nogle trekanter her. Den første formel, det er, at vi ved, at arealet af sådan en trekant, det kan vi finde ved at sige en halv gange den numeriske værdi af determinanten til a, b vektor. Det er fordi a vektor og b vektor, de udspænder trekanten, og så har vi set, at parallelogrammets areal, det vil være den numeriske værdi af determinanten til a, b, og så arealet af trekanten, det er halvdelen. Så derfor gælder den her formel. Det har vi set tidligere. Så skal vi også bruge, at vi har set, at determinanten til a, b, det er faktisk lige med tværvektoren til a prikke med vektor b. Og den formel har vi også set. Den lå næsten i, hvordan vi definerede determinanten, at det var rigtigt. Og den tredje form, vi lige skal have i sving her, det er så, at prikproduktet imellem A's tværvektor og B-vektor, ja, det har vi set, det er længden af A-vektor gange længden af B-vektor gange sinus til vinkel V, hvor vinkel V, det var den vinkel, der gik fra A-vektor til B-vektor. Og den var målt med fortegn, for at formen her skulle passe. Og hvis vi sætter de tre formler sammen, så har vi faktisk den her formel. Fordi nu siger vi så, at arealet af trekanten, så bruger vi den første, ja, det er en halv gange, og så skal vi have den numeriske værdi af determinanten, det vil sige den numeriske værdi af A's tværvektor prik B. Og det er jo lige præcis den numeriske værdi af længden af A-vektor gange længden af B-vektor gange sinus til vinklen. Men hvis vi nu i stedet for at måle vinklen med fortegn bare siger, at det er vinkel C, og det er jo altid en vinkel mellem 0 og 180 grader, så får vi lige præcis, at sinus til vinkel C, det er positivt. Og så behøver vi ikke at sætte numerisk tegn, så kan vi bare sige, at længden af A, det er det samme som lille a, gange og længden af b, det var det samme som lille b, og så gange med og sinus til vinkel v, og det er jo lige præcis det samme som vinkel c her i vores tilfælde. Så det vil sige, det er sinus til c, hvor c bare er en vinkel mellem 0 og 180 grader, for så giver det her altid et positivt tal, og så har vi faktisk trekantens areal. Og nogle gange så siger man også, at den formel her, den hedder en halv appelsinformel, det er sådan en huskeregel til den, fordi en halv AB sinus C, det lyder næsten som en halv appelsin. Så man kan altså finde arealet af en trekant ved at sige en halv gange A gange B gange sinus til vinkel C. Og de to andre formler kan man vise på tilsvarende måder, eller måde ved, i stedet for at tage udgangspunkt i vinkel C her, hvor vi lod A og B udgå fra, så kan man tage udgangspunkt i vinkel A eller vinkel B, så får man de to andre formler.